Efter en dag, hvor Abraham har gået flere kilometer som backpacker, bestiller han et bord på en restaurant. Hvad skulle det være? Jo, jeg kunne godt tænke mig den der spaghetti med kødsovs og en tiger beer. Okay. Har du et plaster på grund af? Jeg tror, jeg slog mit knæ, det er faldt for dig. Nej, jeg har ikke noget plaster. Hej, jeg hedder Abraham. Hvad hedder du? Jeg hedder Sara. Vil du høre en vis? Sandwich. Men hvad har en and og et superstativ så til fælles? De begge to lavet af jern, udover anden. Okay. Ej, jeg kan faktisk ret godt lide mænd med dårlig humor. Ej, du må undskylde, jeg er så ikke. Jeg bliver altså virkelig nervøs, når jeg møder meget søde piger. Abraham og Sara taler i flere timer og forelsker sig. De prøver også at få et barn, men det lykkes ikke. Sara bliver rigtig ked af det. De beslutter sig derfor for at få sæddonor. Deres søn kalder de Isak. En nat får Abraham besøg af Gud. Er du Gud? Ja. Hvad laver du inde på mit værelse? Jeg vil have, at du skal dræbe din søn Isak, så du kan være min tro værdig. Nå, ja, det bliver jeg så vel nødt til at gøre. Kom Isak, nu går vi i skoven. Jeg har en overraskelse til dig. Sig bare, at jeg elsker dig, og jeg er virkelig ked af, at jeg gør det her, men jeg bliver så nødt til det. Gud, er jeg i himlen? Ja. Hvad laver jeg her? Du har vist din tro værdig, så du behøver ikke dræbe din søn alligevel. Gør jeg ikke? Nej. Så han vil leve? Ja. Min dreng, jeg er så ked af. Alt hvad jeg har gjort, det var